Skal der have hat på? Du får rygnakke. Mor tager dig op. Ja. Hvorfor det? Ja. Hun ligger jo fint. Ligger du godt der? Jeg kan godt lide at ligge der. Kom, cowboys. Cowboys. Kisser der ikke mere film snart? Nu står det i stille. Nu har vi ikke Det gæster. er ikke meget lys. Det er der ikke. Mm. Hun ligger og hygger sig. Er det det? Hun ligger og hygger sig. Det er et fugl. Ja. Kan du det et fugl? Ja. Nu må du så have. Hun ligger i Kissers corner. Nu kan de skal ligge og hygge sig, ikke også, Kisser? Ja. Så var der nyt. Der var lige noget der. Så. Sådan.